går aftes og i nat været rapportering om droner over lufthavnene i Aalborg, Esbjerg og Sønderborg samt flyvestation Skrydstrup. Lufthavnen i Aalborg har været lukket i flere timer med betydelig forstyrrelse af lufttrafikken til følge. Når det er sagt, så er den hybride trusselsanatomi. Jeg vil gerne gøre det helt klart. Målet med den her slags hybride angreb, det er at skabe frygt, det er at skabe, og det er at gøre os bange. Myndighederne og regeringens opgave, det er jo, og som forsvarsministeren siger, det er jo ikke at tro, hvem der står bag de her ting, men at vide. Og uden at konkludere på aften og nattens episoder i Danmark, så kan vi konstatere, at sabotage, cyberangreb og andre former for hybride angreb er blevet en alt for tilbagevendende del af den europæiske virkelighed. Formålet er at stresse, teste grænser og skabe frygt og usikkerhed hos befolkningen og beslutningstagere. Og vi må også konstatere, at truslen fra hybride angreb, det er altså noget, der er kommet for at blive, og den udvikler sig hastigt. Men det er jo det, der er den hybride trusselsanatomi. Man gerne vil have diskussion om, hvorvidt at det er rigtigt eller ej. Derfor så kommer vi også til at anskaffe nye kapaciteter til detektering, og vi kommer til at styrke samarbejdet med forskningsmiljøer og virksomheder med henblik på tværs af myndighederne, at anskaffe styrkede kapaciteter til at kunne neutralisere droner. Der må ikke være tvivl om, at alt tyder på, at det er en professionel aktør, når der taler om så systematisk en operation på så mange lokationer, stort set simultant. Der er tale om det, som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner. I Danmark over de seneste dage, det er jo en del af den efterforskning, der pågår. Her i dag, FE, altså Forsvars Efterretningstjeneste, følger udviklingen tæt og tager løbende stilling til, om den militære trussel mod kongeriget ændrer sig. Det står dog samtidig klart, at vi kommer til at se flere hybride hændelser. Network 18 decimates Times Internet with over 6 times more unique users on social media. Network 18, the undisputed leader of news networks, way ahead of the times.